Vasker du dit undertøj? Ja, det tror jeg vist nok, du gør. Men hvorfor kan det så være, at I ikke vasker jeres udstyr? Det er mega uhygienisk ikke at få vasket sit udstyr en gang imellem. Og flere måderne skal jeg vise dig her nu. Der er både mulighed for at lægge sådan deodorant, fugtsuger ned i jeres taske. I har også mulighed for at lægge det ned i jeres handsker efter træning. Læg det sammen med jeres benskinner, fordi det er jo ikke kun boksehandsker, det er også karatehandsker, taekwondo-udstyr og alt muligt andet, der lugter, eller bare tasken i sig selv, der lugter. Og en af måderne, vi kan bruge det på, det er ved at suge fugt fra vores udstyr, ved at lægge sådan en pose ned i her, som så suger og tager den ud igen, og så er den frisk til træning. En anden måde, vi kan gøre det på, det er at have en lugtdræber, altså en Sports Gear Fresh, som vi har her, som man bare stille og roligt tager ned, sprøjter i nærheden af udstyret et par gange, og så dufter det rent. Det er altså ikke noget vidundermiddel, så det er noget, man skal gøre igen og igen og igen, præcis ligesom når du vasker dit undertøj. En lidt mere heftig måde, det er sådan en all-purpose cleaner her, hvor man tager sit udstyr, sprøjter det, lader det sidde, virke lidt. Når det er virket, så tørrer man det selvfølgelig af, så er det klar igen. Og den proces skal man jo selvfølgelig gentage enten efter træning eller før træning, alt efter hvordan det er. Vores udstyr kommer rigtig mange steder hen. Det kommer både i nærheden af vores eget sved, det kommer i nærheden af andres sved. Det lugter, det vokser, det gror. Nogle af dem bliver ikke så lækre. Så husk at gøre jeres udstyr rent.